vores taburetter i de respektive legegrupper. Det er som vanligt blå stue til højre. Der var mange perler. Det var fuldstændig vidunderligt. Helt i top. Tak Ja, fordi helt I i top. måtte blive forbi. Jeg hedder Ole Sprogøre, og jeg er sprogforsker ved Dansk Sprognævn. Og Min favorit er klart Milles, hvad hedder det? Ole Sprogøre. Jeg synes, det var super fint. Det er et rigtig godt show, og som altid, så bringer de jo rigtig meget fin energi og entusiasme på scenen. Skide gode numre, stadig god musik. Så det har været en fornøjelse. Det var også rigtig godt, jo. Det er første gang, jeg ser revyen, og jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt. Altså, jeg har i hvert fald skrevet i dag. Det var edderfedt. Det var som sædvanligt fuldstændig fremragende og underholdende. Og Kaj Norman er også en godt altid. Altså, jeg synes, Frida som Barbie var bare helt vidunderlig. Ikke? Og smuk. hvad har vi her? Tykkegummi. Hyggegummi. Det var fantastisk. Den blev ved med at ride på den gode bølge og bare blev på med den ene gode sketch efter den anden. Så det var bare derudad med nye højdepunkter hele tiden.